I hjertet af Christianshavn ligger en bodega, som er over 100 år gammel. Et værtshus, der ikke bare rummer ølglade gæster, men et fællesskab. Velkommen til Café Stærkodder. Hvis I kender min baggrund, så vil jeg sige, at jeg er uddannet værkstedsmager, og så havde jeg i mange år været værkfører på en plastikfabrik. Da min gamle mester har døde, så tænkte jeg, at nah, efter 38 år, den går ikke mere ned, så du må finde dig et andet job. Så har jeg selv en kommende del på DG, og sådan noget, så tænkte jeg, at det kan jeg sgu da finde ud af. Men selvom Tony har ejet Café Stærkodder i 12 år, er han langt fra den med flest år på banen. Ja, jeg er kommet her meget. Hver dag. Jeg har altid været her. Ja, altså bortset fra alle de år, hvor jeg er ude og rejse og sådan noget. Så jeg er altid kommet her. Men ja, i 50 år i hvert fald. Nej, mere. Men det er jo det hele drejer sig om. Det drejer sig om at sidde, nogen man kan sidde og plader med, ikke? Og fyre vittigheder og løgnhistorie frem for alt. Det er jo det vigtigste. Det ligner fuldstændig sig selv, som det altid har været. Ham, der havde den før, han var sejlet, hvad hedder sådan en slæbbåd. Han var slæbbådskaptajn, og han var sejlet på Østen og alt muligt. Så han har alle de der, og der har været meget mere. Altså, utrolig meget mere, ikke, af de gamle ting. Hej. Du er blevet fotograferet. Hvad fanden er det for en? Ja. Uletøj, du har gået. Hej. Dags, Jørgen. Goddag, Carsten. Carsten og Jørgen er barndomsvenner og har begge mange historier om den gamle sømandsbodega. Den største del er fisker og fisker og søfolk samtidig. Søfolk er en ostemand, der kommer og købte fisk. Folk bestilte, så tog vi dem ind, når vi kom ind om morgenen. Så tog vi dem med herop, og så har folk bestilt så er så meget flagfisk, torsk eller ole. Og så også bestilte vi så ost ved ham. Og så bytte. Også havde vi raffel og fik nogle år, og vi slog fra. Ej, det var rigtig skægt. Ikke nogen, hvis man kom op og skægte en på hovedet, og så var det overstået. Og så gik vi lige med at drikke bier sammen. Og dette fællesskab er noget, der får mange christianshavnere til at komme igen. Han har levet mig og mit liv her. Bor i det smukkeste hus i København, ude på søen, ude på Christiania. Og holder mig af det der, man siger, det der rene brune værtshus. Det er virkelig et sted for gode løgnister. Men samtidig er det også et socialt sted. At hvis der nu er en af stamkunderne, der ikke er kommet i dag eller to, en af dem, der kommer dagligt, så går folk jo ned og kigger, hvad fanden i helvede der er varmt. Altså, det er et socialt samlingssted også. Det er ikke kun druk. Det er også, at man tager sig lidt, holder lidt øje med hinanden og tager sig lidt af hinanden. Og på den måde fungerer Christianshavn på en eller anden måde, og specielt i brune værtshus. Jeg får hække hver gang jeg ser en café, og jeg får endnu mere hække, når jeg hører om, hvad de tager for en almindelig bar. Dagligdagen går fortsat sin gang, mens tiden står stille på Café Stærkodder, og må den gøre det 100 år endnu.